klokkerent. Skovbo dækker den igen godt. Mads Jørgensen. Ja, hvad? Så er den der, Skovbo. Nej, jo, der kom en omgang. Godt fuldt op. God aflevering fra Mads Jørgensen. Det er Skovbo selv, der sætter det i gang. Har spillet 32 fremragende minutter. Det her er det 33. udligning. Men det bedste, der skete for Brøndby, de tror jeg næsten, det var Ejer, der scorede. Spillet helt anderledes siden. Ligesom om, at den der respekt, man havde, og vi skal spille på en bestemt måde for at klare os med Ajax, den er væk nu. Nu spiller de Brøndby. Bolden kommer ind i målfeltet. Prøv at se, hvor mange guldtrøjer der er derinde. Chancen kommer til Skovbo, måske lidt tilfældigt. Ajax-spillerne reklamerer, han har rørt den med hånden. Men ingen tvivl om, at det mål her, det er de fortjent. Stor indsats af Brøndby, efter de er kommet bagved 1-0. Og en rigtig Skovbo, den der ind og rodet ind i feltet der. Så kommer chancen i en eller to omgange. 1-1. Men også synes jeg imponerer så mange gule trøjer, der er inde i boksen, når den bliver smidt derind. Kæmpe pres på Ajax. Absalonsen ind og Gita. Retov. Øj! Der er kasse! Det er der! Der er mål! Ellers kan det også være straffespark. Det er der ret i Flemming. Martin Retov, og så var der lidt held. Ja, for første Brøndby. Gang. For første gang i kampen. Fantastisk vigtigt. Og det synes, ja, fordi nu 1-0 er den sejr i Amsterdam, er lige pludselig nok. Ellers så skal man helt op på 2-0, og det er utænkeligt. Kampen lever. Martin Retov. 2-2. Men de har fundet nogle kræfter de sidste 15 minutter, Brøndby. Og det er fortjent, de kommer tilbage i kampen. Og masser af muligheder. Det er kaptajnen Esky Dem, der med hånden retter den af. På måltavlen, Martin Retov. En fejl fra De Jong, så giver det Skovbo. Elmander til højre. Elmander skal have den nu, Skovbo. Den får han der. Lidt dårlig aflevering. Men god afslutning fra Johan Elmander. Og Brøndby foran med 1-0. Halvandet minut før pausen. Et fremragende kontraspil. Lige før afleveringen bliver en anelse for langt til Elmander. Han opsnapper den og sætter den meget, meget sikkert og suverænt i nettet. Prøv lige at se her. Ja, det er Kasper Lorentzens aflevering fremover banen, og der bliver masser af plads. Og lige som vi skal til at sige, låneaflevering for Skovbo, så sparker han manden tilbage på tværs. Målmanden er på vej på tværs, kan ikke nå den. Og den passer lige over det lange målhjørne. Sådan. Ind i stikkontakten, Elmander. 1-0. Brøndby rækker ud efter Champions League.